Velkommen til Ingeniører uden grænser. Vi er en organisation, der vores indsatser drives næsten udelukkende af frivilligt arbejde. På den måde kan vi gøre en forskel i verdens fattigste lande for så få omkostninger som muligt. Bemærk, du behøver ikke være ingeniør for at være medlem. Vi har medlemmer, der er ingeniører, geologer, maskinmestre, landmålere, hydrologer, projektledere, økonomer, antropologer og mange flere. Uanset din faglige baggrund, er det vigtigste engagementet og lysten til at bidrage til vores arbejde. Det spiller heller ikke nogen rolle, om du er studerende, ledig, erhvervsaktiv eller pensioneret. Hvis du er interesseret i at blive frivillig hos Ingeniører uden grænser, vil vi gerne give dig en introduktion til vores organisation og de områder, vi arbejder med. Derfor opfordrer vi alle interesserede til at deltage i vores informationsmøder. De er designet til at give dig en dybere forståelse af Ingeniører uden grænser. Vi fortæller dig om vores historie, præsenterer forskellige typer projekter, beskriver vores arbejdsmetoder og giver dig information om, hvordan du kan blive frivillig. Vi afholder løbende informationsmøder i København, Aarhus og online. Det er en god mulighed for at møde vores frivillige, stille spørgsmål og få en fornemmelse af, hvad det vil sige at være en del af Ingeniører uden grænser. Du kan finde detaljer for vores kommende arrangementer og tilmelde dig på vores hjemmeside. Efter at have deltaget i vores informationsmøde, er det vigtigt at mærke efter, om du har lyst til at være frivillig i Ingeniører uden grænser, og hvor meget du ønsker at engagere dig. Vores arbejde er afgørende for dem, vi hjælper, og derfor er det vigtigt, at vi ikke trækker os tilbage efter kort tid. Det er meget individuelt, hvor mange timer vores frivillige bruger om ugen og måneden. Det afhænger helt af de opgaver, de påtager sig. Typisk bruger frivillige i projektgrupperne omkring 2 til 3 timer om ugen. Hvis du stadig vil gøre en forskel, opfordrer vi dig til at melde dig ind via vores hjemmeside. Medlemskab koster 400 kroner om året. For studerende er det 200 kroner. Hvis du er ansat hos en af vores virksomhedspartnere, kan du melde dig ind gratis. For at blive aktiv frivillig i vores projekter, skal du være medlem. Men det er helt op til dig, i hvilken grad du ønsker at engagere dig. Vær opmærksom på, at medlemskab ikke nødvendigvis betyder, at du er forpligtet til at være frivillig. Vi sætter lige stor pris på vores støttemedlemmer, da enhver form for opbakning er værdifuld. Der er mange måder at være frivillig på. Du kan vælge at blive en del af et projekt. Alle vores projektgrupper er åbne, men det kræver, at du er opsøgende for at blive en del af gruppen. Du kan blive involveret i projekter gennem vores fagtematiske netværk og bringe dine kompetencer og viden ind i arbejdet med at skabe løsninger. Hvis du ønsker at bidrage på andre måder, kan du give en hånd ved at hjælpepakke containere, deltage i messer eller assistere ved andre arrangementer. Der er mange muligheder for at bidrage og støtte vores arbejde. Hvis du ønsker at engagere dig, anbefaler vi, at du opretter dit CV i vores CV-database. Dette giver projektgrupper og andre frivillige en nem måde at finde dig på, når de har brug for specifikke kompetencer til et bestemt projekt eller en afgrænset opgave. Du øger desuden dine chancer for at blive involveret i spændende projekter. Hos Ingeniører uden grænser kommunikerer vi internt og med vores samarbejdspartnere via vores IUG-mails. Som medlem har du mulighed for at få din personlige IUG-mail. Din mail giver dig adgang til vores arbejdsdokumenter, kalender og nem kommunikation med andre IUG'ere. Hvis du ønsker at få din egen IUG-mail, er du velkommen til at skrive til os på info@iu.dk. Vi vil glædeligt oprette en IUG-mail til dig, så du kan blive en del af kommunikationsnetværket og få adgang til de nødvendige ressourcer og opdateringer. Vores aktive frivillige er organiseret i 5 forskellige fagtematiske netværk, der er dedikeret til specifikke områder. Disse netværk er vand, sanitet og hygiejne, byggeri og konstruktion, bæredygtig energi, affald og informationsteknologi. I de fagtematiske netværk opstår og udvikler vi vores projekter. Vi giver hinanden sparring og support på tværs af projektgrupperne. Som frivillig skal du vælge det fagtematiske netværk, der bedst passer til dine interesser og kompetencer. Vær opmærksom på,
at vi har mange projekter, der strækker sig på tværs af de forskellige fagområder, herunder vores klimaprojekter. Vi afholder møder cirka 1 gang om måneden, hvor vi diskuterer igangværende og potentielle projekter. Her har du mulighed for at bidrage med dine idéer og faglige ekspertise. Vores møder foregår både fysisk og online. De kan afholdes på både dansk og engelsk, afhængigt af medlemmernes præferencer. Hvis du har spørgsmål eller ønsker at blive en del af et af vores fagtematiske netværk, er du velkommen til at kontakte vores sekretariat på info@iug.dk. Vi inviterer løbende alle nye frivillige til et værktøjseminar, hvor vi giver en grundig introduktion til at være frivillig i Ingeniører uden grænser. Dette for at sikre, at vores nye frivillige er godt rustet til vores arbejdsgange og føler sig godt integreret i vores organisation. Dette seminar giver dig mulighed for at møde andre frivillige, samt ansatte fra vores sekretariat. Vi håber, at du har lyst til at blive en del af vores organisation og være med til at gøre en forskel for nogle af verdens mest sårbare. På vores hjemmeside kan du læse mere om vores arbejde. Vi opdaterer også løbende vores sociale medier, hvor du kan følge med i vores projekter og aktiviteter. Tilmeld dig vores nyhedsbrev, så du kan holde øje med ledige frivillige stillinger og få mere information om vores kommende arrangementer. Sammen kan vi gøre en forskel.